Og så synes jeg lige, vi tager en til. Det er simpelthen bare Disney's Frost trailer. Det er så langt siden, jeg har set den. Og både traileren og filmen selv. Så jeg synes lige, vi skal se den sammen. Og så synes jeg, vi snakker om den imens. Og bagefter også, selvfølgelig. Så se med her. Okay. What? Ej, det må altså også være koldt, det der. The Ice Guy. There's a romance between them. Kan I mærke det? Og kan I se det? Du er flot. Du er flot. Kan også godt være, hvis jeg havde... hvis jeg lige havde lavet sådan en snemmand, og den lige pludselig blev levende og siger, hej, jeg hedder Olaf. Det kan godt være, at jeg bakker tilbage igen og gået ind og låst døren. Og så er så, ja... Har brug for terapi. Nej. Ligesom bilen. Ui, så er der ude. Badass alligevel. Okay. Det er sindssygt. Ja, okay. Oh, hold op, man. Hun er altså... Jeg kan stå på isen. Ja. Jeg går lige, han nyser og holder. Så er ansigtet bare væk. Så står han bare med sin næse der. Ej, det er simpelthen for godt. Ja. Det er mine ben. Åh, oh, der var... Kan du lige fange min numse? Shit. Okay. Altså, nu så jeg lige på dansk, det er vant til at se den på engelsk, det er ikke også, men shit, en humor, der er i den her. Der er det Olof, det er ham snemanden. Den humor der, den sidder lige i skabet, og det er jo næsten hver evig eneste scene, vi ser her. Jamen, der slynger han lige et eller andet igennem der, hvor man tænker, det der, det lød mega godt, og det gjorde det der også, og det der også. Men det er lidt sjovt, fordi at, hvis vi kigger, hvor hurtigt det egentlig vender, så er det dejlige sommerdag, og bum, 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 og lige pludselig, puff, så er der bare is. Og det er jo åbenbart hendes søster, der gør det. Ellers så synes jeg, det er en meget, meget god trailer, fordi de to, både hende Elsa, nej, hvad hedder hun? Jo, hende der, søsteren der og manden, de kom ud på den der, det der eventyr, hvor I skal komme hen til hendes søster der, og prøve at få snakket med hende angående, hvad der nu lige sker med alt det der is, ikke? Og det synes jeg er fedt på alle de ting, de kommer igennem. Altså flyvende igennem ismarken der med, hvad er det, rensdyr eller hvad det er, en elg eller andet. Og så ulve kommer der også. Og det ser så fedt ud, når man bare tager den der guitar der, eller hvad det er. Bare sådan, dukter, hvad? Slask! Og så får den bare en på hovedet, og så flyver den bare. Og når så en tror, de er væk, jamen så griber lige fat i ham der, ikke? Og tænker man, åh nej. Men... Jeg synes, den er mega fed. Der er humor både, at det er jo faktisk alle characters, der er med i den her, jamen der er humor i. Og det synes jeg er så fedt. Og der er for sjov action, fordi, ja okay, Disney, man kan, det kan jo ikke være, altså, det er jo en form for sjov action. Nu kan vi se, at de er oppe og kæmpe mod sådan en stor snemonster, som hun bare har lavet for at beskytte hendes slot.
Og jeg synes, det er meget sjovt, fordi det der med snebolden, det er, at du skal ikke kaste sne på mig, så skal jeg under for mig. Rolig, rolig. Lad os lige trække vejret, fordi den er altså meget større end dem, ikke? Men altså synes jeg, at den er mega godt lavet. Altså grafikken i selve traileren, synes jeg, er fantastisk. Og jeg synes virkelig, at Disney har udviklet sin grafik gennem de kommende år. Hvor at man tænker, okay, det der, det er helt vanvittigt. Man kan næsten se deres ned i stoffet på deres tøj, hvordan sådan bitte små hår, det går op. Det er helt sindssygt. Så den skuffer i hvert fald ikke Frost på traileren her, synes jeg ikke. Men hvis I ikke har set den, det tror jeg næsten alle har, men hvis I ikke har set den, så synes jeg, I skal se den, fordi I vil ikke blive skuffet. Så det er bare med at hive jeres fætter, koner og med ind, og så prøve at se, om I kan se den. Den ligger nok på Disney Plus. Måske på Netflix, det skal jeg ikke kunne sige. Men i hvert fald, så har jeg den siden deroppe, og det kan jo egentlig godt være, at jeg snart skulle se den igen, nu når det er så mange år siden. Men ellers, hvis jeg skulle rate den, jamen, så ligger den helt sikkert på en 8'er. Det gør den. Det synes jeg. Og ja, det siger vi. Vi siger en 8'er, fordi den har det, den skal have i den trailer der. Der mangler ikke rigtig noget. Det er sådan, den ligger simpelthen på en 8'er. Men ellers, så var det simpelthen det for denne gang. Min telefon går snart død. Der er ikke så meget strøm på, så det beklager jeg rigtig meget, at der ikke kommer flere videoer op. Og der, hvor den står, der kan den ikke have opladet i imens. Men ellers, så må I have en fortsat god søndag, og så ses vi igen i morgen. Mandag, friske og veludviklet og udviklet, som man nu kan blive på en mandag aften, dag, og så senere om aftenen. Så kommer jeg selvfølgelig tilbage med en hel masse videoer. Men ellers, ha' det godt, og som jeg så rigtig godt, når jeg når dertil. Og husk endnu en gang at passe på jer selv. Så ha' det godt, vi ses.